det er du sgu også, Ja, en Volkswagen måske. så kan vi tage den. Der har været nogen her. Nej, det var jeg, der kom ind. Eller hvad? Mig, der kom ind. Der er Der ligger en AK her, og der er... Okay. der er en Der ligger også sådan en skab. der er en vektor herinde, hvis det er. Der er en skar her også. Ja. Der var den der fra. Jeg har en AK og en M4. Nå. Niels, hvad har du? En AK og en shotgun. Men ja, det har også en vektor her, hvis det er. Kom over til skaren. Jeg holder bare i mål den også er en god. Der er også større chance for at finde loot til den. Eller vide den var til den. Hvor ligger den? Derinde. Derinde. Der er også rygs. Jo, den er sgu da derinde. Ja, lige herovre. Er du blind eller hvad? Ja, hvad er den stil? Blind i det mad. Ja, jeg har blind mad. Hvor skal vi med? Skulle vi gå ud på bilen? Okay. Det ikke være Vi close. behøver ikke bilen. Ej, det ved jeg godt, men det går sgu lidt hurtigt med Ja, at komme rundt. stop. Så var bilen. Det går bare lige en tand ud til at komme rundt over det hele, jo. Ja. Nu kan vi gå over til de huse, der er til højre. Ja, det tænker jeg, ja. Så er det store bagved bakken. Ja. Piu, piu. Og så der er en fuld benzin på. Der er der. Det er bare så generous. En level 2. Det var kanskje til, hvis jeg finder en lyddæmper til en SMG. Ja, jeg skal nok samle den op, hvis det er. Jeg er bare sige til, så kan jeg komme rundt. Det ved jeg ikke, men der er skud herop til den. Ja. Ovenpå. Nej, jeg tror, jeg har den nok. Jeg har 207. Hvad skal der være her? Hvad så? Det var bare en side på det her lidt så. Level 2 vest i A-Point. Jeg kan godt lige kigge derinde. Jeg er bare klar til at gøre noget. Det plejer ikke at være spolet ud, det er som så det bliver spolet ud. Herude til den. Så blå point eller blå point? Det er cool point. Jeg kan ikke tage en point så, fordi det er cool ting. Hvad er det med point? Til venstre eller lige ud? Ud, så der, hvis I vil gerne flytte flasker, altså to kontroller, så kan I flytte rundt der. Så man flytter sig rundt. Der er ikke nogen undskyldning for at sige, at nej. Så er helt ude i side, eller helt i midten. Der er extended mag til SMG herovre. Ah. Ja, jeg tror, den... Der er en... Der er lidt to backpack. Nej, en fanden. Bare lige udtungt. Der er en level 2 backpack herinde. Ah. Den tog hjelm herovre, hvor du var. Har du et grip til din SMG? Ja. Kan jeg ikke rundt med den der? Der var et flash item nu mangler jeg bare den der siger, det er dem, hvad der er. Vi kan have bilen. Den er herude foran.
Men prøv at trykke kontrol 5 eller sådan noget. Ja. Så rykker du rundt. Så er I nemlig så er ikke nogen skud, der sidder i sad i midten, og så ikke skud. Jeg tænker, der er noget måske. Så jeg gerne gå ind. Ja, hvor var det flyet kom ind henne? Det var oppe i venstre hjørne, ikke? Det ved jeg ikke. Vi skal jo nok herned omkring tingene. Eller ej, skal vi ikke lige vente og se, hvor cirklen stopper? Jo. Der er det gode. Så tænker jeg måske, der er noget. Ej, lav julekras. Så skal vi tage herover, hvis der vi kan det. Det kan vi vente, vi endelig lige se, hvor... Nej, det skulle vi ikke. Herovre. Vi kan tage herover. Jeg tror bare, der er fordi det var derovre. Vi går køen herover. Hvor der er lavet herovre. Det er slet ikke seriøst. Der er hovedpligt. Der var bare skud her. Der er en masse UMP-skud heroppe, hvis der er. Jamen, jeg har 333. Ja, okay. Det tror jeg har nok. Hold lige, jeg har nok. Jeg har cirka 100... okay, det har jeg altså ikke. Så mange har jeg faktisk ikke. Nå, der skal ikke rigtig mere spændende her. Nej. Det var det. Vi er jo heller ikke kommet så langt, som vi egentlig gerne ville have været. Vi kan godt køre videre egentlig. Ja. Med det lige hvor det her. Hvem der sidder i midten, kan man godt lige hoppe ud til siden. Er det ikke der, vi lige har været? Nej, ikke. Jeg kører længere opad. Du kan se, der er her. Kæmpe fedt. Ja. Det er ingenting. Jeg vil lægge op på taget der. Hvad er det? Noget ellers skole. Jeg tror, jeg har nok til min UMP nu. Nu har jeg sådan godt og vel 400 skud til det. Ja, okay. Jeg undskylder mig lige, jeg har godt og vel 500. Der ligger M4 skud hernede, hvad jeg har. Det er nogen, eller hvad? Ja. Ja. Ej, nogen der har en handgun, så kan de få det suppressor til den. Luppepresser. Sådan der. Er der noget spændende ovenpå? Altså helt ovenpå? Nej. Nå, var det helt nede under, du sagde, der var skud? Ja.
SKS, er den bedre end AM? En M4? Nej, det er den ikke. Hvad fanden? Eller? Min mus, den gad bare ikke. Undskyld. Ej, din de i øregangen. Hvor er henne hernede? Det er faktisk et godt spørgsmål. Nogen der har set sådan en two-time scope eller sådan noget. Jamen, det prøver jeg selv. Jeg kan sgu ikke finde dem. Det har du vel nok. Altså, jeg er ikke overloadet i hvert fald. Jeg vil godt klare mig i en fight der. Bare ikke lige nades, hva'? Hvad sagde du? Jeg kan bare ikke lide nades. Nej. Det er en rigtig god, og jeg er skudkamp. Har I været i containeren herude? Jeg har været alle rummene, ikke? Ja, sådan pretty much, tror jeg. Så lækkert. Vi skal også snart til at køre igen. Allerede kører igen. Jeg har tjekket containeren over. Det der Ikke rumme helt. bagved. Har du ikke helt, nej, du har ikke helt tjekket den ordentligt. Containeren? Bagved. Ja, fordi hvis du kigger ovenpå den, ja, så er der painkillers. Jeg kunne slet ikke se dem deroppe. Ovenpå, Ja, ja. ovenpå dem. Jeg kunne slet ikke se dem. De var ikke... Det er jo, hvad nævner vel, ja. Fange. Jeg ved ikke, om fanden de ikke parkerede bilen, men... Hvad fanden ser du de painkillers sådan? Nå, dem derovre. Okay, dem, nej, dem havde jeg ikke set. Nej, det er ikke. Fan kommet. Hvad laver I hele Så jeg skal lige se, om der er noget... Det mangler på en two-time scope her. Jeg kan godt se, at vi skal tage afsted. Har du bilen? Ja. Au! Ja, jeg skal lige mig lidt. Nej, så bare kører. Råder mig. Han kører. Simpelthen nej. Det er bakke. Jeg går herover til mod east og southeast. Og mod tog. Der er sgu nogle bygninger lige til vores venstre der. Dem er lige over til den der højre venstre. Det kan være godt Der er sted skud til højre. Ja, det er lige der så. Der er biler lige i garagen der, så det er rigtig godt. Der har ikke været nogen der.
Har du været nede på huset også? Ja, han har været dernede her. Jeg tænker, vi bliver det her indtil sen. Og så vi ser, hvor de næste tror næste kommer lige. Ja. Og det er faktisk... Nej, fuck det, går resten af vejen. Det er til at få noget helt over på den anden side. Fjern lidt til waypoint. Der er en bedliste. Nej, ikke noget. I den her vej. Out mod field. Der er skud fra vores venstre på bjerget deroppe. Der er et hus, der vi kan loot. Ja. Vi kan være i. Vi kan slå lejr i. Faktisk 2. Det bliver spændende der. Vi tror, Ja. nej, det var ikke noget spændende. Tænker vi går over til dig, Peter. Jeg har ikke kigget uden for nedenunder. Det er også bare en tråd. Og døren den er blevet lukket under nedenunder, ikke? Nej, men jeg har fået lukket. Nu har jeg fået en eller anden, der åbner den igen. Der er en bil op bakken, kan jeg høre. Okay. Jeg tror, det er klogt nok at blive lidt. Fordi så langt skal vi heller ikke løbe igen. Det er jo på den anden side af vejen. Der er et airdrop. Hvorhen? Hvem skyder? Det ved jeg ikke. Seriøst, hvad er det, I begge to laver herinde? Kigge. Så, hvis jeg bliver skudt på, så bliver jeg jo blokket, så jeg ikke kravle tilbage. Det er en. Jeg kan se en. Syd. Jeg ved godt, mellem syd. Han er 65, 165, det var der han var. Han lagde sig. Nej. Det er ud. Hvor der er en lige. Det blev sgu da stablet, ikke for. Bag fra. Ja, jeg kan se ham. Jeg er nede. Det var sgu da utroligt. Han er oppe på bakken.
bag huset. Jeg er lige ved at hive mig, For helvede. og så er jeg død. Jamen for helvede, så dør jeg. Det gør han så også nu, kan jeg. Hey, de er lige foran os. Det er nede. Jeg er om den, ja. Tror du det? Nej, der er en der. Der er en der. Se ham. Nej, der. Nå, han er død. Der er en der. Jeg er inde i helvede. Jeg ser ham. Hey, der kommer han. Han kommer nu. Yes! Sådan. Kom så. Jeg skal hjælpe nu. ellers så dør jeg. Slap det away. Det er det. Det kan vi sige over du, fordi du er sådan, de allerede godt i sig. Det må også. Fortopskåbe, yes. Nej, hvad? Nej, du tror ikke det der fortopskåbe, eller? Værsgo. Niels. Han har en kar. Den overvejer jeg faktisk lidt at tage. Nej, fuck det. Tag det. Der er masser af... Hvad hedder det? Medic over ved ham. Han kan af. Okay, vi skal til at stadig her. Der er en overhøjbunken lige til venstre for mig. Synes jeg så. Ja. Focus den leg down. Der er en derovre. Vi skal længere opad. Hvor er jeg ved? Jeg skulle dog fra. Der er nogen oppe på den anden side af bakken, eller på den anden side af den der bitte bakke her. Over ved mig. Der er 2 spots i lignende. Ikke. Jeg tror, der er flere. Nej, vi har 8 liv i alt, og vi er 3. Så der er cirka, Ja, okay, det er rigtigt nok. så der er cirka 2 spots i liv. Ja, en med 2 og en med 3 og sådan noget. Så skyder, lad dem dræbe hinanden, lad dem Ja, dræbe det gør hinanden. jeg også. Pakken. Ja, pakken. Nede ved træet. Nede ad bakken. Er han nede? Han er på bakken. Ja, han er død. Han er død.
3v3 nu. Det er nede. Ja, sådan mand! Yes! Sådan. Yes! Sådan mand! Skal det Yes!